Viggo, hvem skal sove? Du skal sove. Hej. Hej, Asger. Kan du sige hej? Kan du sige hej? Hej. Hej. Hej, Asger. Hvad gør Viggo? Du skal sove. Du skal sove. Ja. Det er dig, der skal sove, Viggo. Det er ikke mig. Hej. Viggo. Viggo. Nej, dig. Dig. Du skal sove. Det er Viggo, der skal sove.